Holy crap on a stick. Det er fucking første dag i dag, vi skal ud i praktik. Vi skal ud og snakke ude på boarding school, som ligger lidt uden for Silkeborg. Der skal vi ud og snakke med rektoren derude. Skal han lige se os andre, så om vi er bare en smule egnede til at kunne være praktikant ude på den skole. Det skal vi her klokken 2. Og det tager jo sådan lige små en time og 20 minutter at komme derud. Og jeg har tyret noget mad ned i maven. Så skal jeg gå op til toget. Det er lidt øvrigt, at ens midtrafikkort ikke fungerer i togene. Eller gør det? I don't know. Anyways, det bliver en spændende dag i dag. Klar på at prøve noget nyt. Jeg kom tilbage til Aarhus, og det er virkelig dejligt at være tilbage. Kender I godt det, der var svært ved? Jeg har tusind små ting, jeg føler, jeg skal. Altså bare det at støvsuge og pakke min kuffert ud og sådan nogle ting. Men jeg synes ikke helt, at jeg lige kan komme i gang. Nogle gange er det også svært at komme i gang, hvis man har for meget tid på en eller anden måde. Det er noget mærkeligt. Det er det måske bare at tage sig sammen. Det kan godt være, det bare det her. Jeg tænkte faktisk, at jeg ville gå ud og lave sådan nogle... Jeg ved ikke helt, hvad vi skal kalde dem. Raw food kugler, dadelkugler. Efter jeg lige har lagt en opskrift op her med Cecilias raw food cake, så fik jeg faktisk lidt lyst til at lave sådan nogle kugler. Så tænkte jeg jo ikke, er det ikke bare dadel og hvad, lidt mandel og lidt kokos og lidt chokolade? Så tror jeg vist, at det bliver rigtig lækkert, inden der kommer forbrydelsen her kl. 8. Følger I med i det? Jeg har ikke set nogen af forbrydelsens sæsoner før, så det er faktisk første sæson, jeg er med på. Så det synes jeg, det er virkelig en god sæson. Jeg er helt blid med det, altså. Det er guf hver søndag, at man kan sætte sig ned og se det. Så nu vil jeg have lavet noget snack til det, og så tror jeg lige, jeg skal have støvsuget også. En time fra nu af. Jeg har til åbenbart for første gang i mit liv, at jeg nogensinde er kommet for tidligt til toget. Nu står jeg bare hernede og venter fucking 20 minutter til, jeg skal afsted. Anyways, vi skal til boarding. Jeg skal mødes med Enghoff. Forhåbentlig Anders Lund. Jeg kan ikke få fat i ham, men jeg håber, at jeg skal mødes med ham også. Og så skal vi ind på skolen her, der vi skal bruge de næste 2 år i praktik. Så forhåbentlig bliver det der et nice sted. I reddede mig, selvom jeg broke ass motherfucker. Så jeg skulle lige købe en cappuccino. Jeg tænkte, jeg skulle lige til her til morgen. Så er jeg bare oppe for at handle. Anders han kommer lige om lidt, så det glæder mig helt vildt til. Vi har ikke set hinanden siden, ja, lidt i efterårsferien sidste uge. Så nu skal jeg over og handle lidt ind, så vi bare kan hygge i aften. Det bliver dejligt. Så Ingefra og jeg, vi sidder inde i rygerummet og venter på, at toget kommer. Så lige pludselig kommer der bare et tog kørende. Lige så stille rullende igennem her stationen ved boarding. Og kører bare igennem. Og vi går ud. Så er han bare væk. Så fucking vi kunne gå med toget 20 minutter tidligere, men han skulle bare lige igennem. God damn it. Ja, yeah. Lock in med lock. Det er dobbelt op på blog. Nenas food. Hvad bliver det, karrykyllinger? Det bliver wok med kål og koriander. Det er fucking nice. Oh, gorilla pot. God. Jeg vil lige hustle det af med. Oh my goodness. Det sker bare altid for mig. Jeg bliver stoppet op, og så er jeg lige et svagt øjeblik, og så kommer jeg bare til at... Ja, nå, altså... Jeg lavede mit abonnement om til midt for Øyster, fordi Øyster har verdens ringeste dækning. Så jeg får nyt abonnement. 12 GB internet. 6 timers tale. Fri sms, mms. Samme nummer. Men bare med TDC's dækning. Det kan jeg godt leve med. Men det var sådan lige lidt at... Vi tager lidt i røven. Okay, nu er det virkelig blevet tid til at tage sig sammen, fordi... I sidste vlog her, der sad jeg sådan bare lige for sjov, da jeg redigerede den, eller det her, da jeg så den bagefter. At jeg siger ordet fucking... Ja... Yeah.
det siger jeg nok 20 eller 30 gange på 12 minutter i den video der. Og det er jo så minus resten af den tid, som, hvor vi ikke har filmet. Det er virkelig noget, jeg vil til at tænke over og lade være med at sige fucking og fuck. Hold kæft, man, det er bare, det er virkelig et bad karma ord. Og specielt hvis jeg skal på et udlandsophold i England eller USA eller sådan noget, så må man bare ikke sige det. Fucking, det er bare no-no. Så fra 23. oktober i aften, der vil jeg se, om jeg kan lade være med at sige ordet fuck og fucking. Selvfølgelig, man kan jo ikke undgå i nogle situationer, hvor et rigtig godt fuck er på sin plads. Eller oh my god, det er jo fucking sygt. Det kan man jo ikke undgå, men man skal, jeg tror virkelig, det er en god idé at tænke over det. Også fordi, at hvis jeg skal være lærer og ude på skoler og sådan noget, det er ikke de bedste ord, som voksen, at man render rundt og siger, når man er omkring børn og små børn og sådan noget. Så det er i hvert fald en aktiv effort for nu af, og så resten af livet, og prøve at styre lige de ord, der. Jeg smed Louis Nielsen. Jeg har endelig taget mig sammen til at få tjekket mit syn. Jeg ser virkelig helvede til. Men jeg føler ikke rigtigt, at jeg har haft råd til at få de skide kontaktlinser. Men nu er jeg nede og høre, hvad jeg kan få det til, om jeg kan få det til god pris. Og så også lige få tjekket, hvor galt det er med mit syn. Så det er spændende, hvad han siger. Hold nu kæft, mand. Jeg har simpelthen bare ligget og sovet helt kl. 11 i dag. Kl. 11. Kan igennem bare vågner, om selvom man har sovet længe og sådan noget, så er man bare helt bumpet. Man er sådan helt... Jeg tror, jeg skal ud og have noget scrambled eggs og noget bacon nu. Og lige have et stort glas mælk lige til at vågne på, og måske en kop kaffe. Så vi kan få noget af den her dag her. Jeg håber i hvert fald lige får en god dag, bros. Så har jeg været en tur ved Louis Nielsen for at tjekke mit syn. Og det var nok lidt, som jeg havde regnet med. Det er, det er derfor, ingen makeup var på mere, fordi at det skulle jeg lige tage af, da jeg skulle lære at sætte kontaktlinserne i, fordi så løber vandet bare ned og rynker på en. Men ja, det var lidt, som jeg havde frygtet. Jeg havde minus 1,25 på den ene og minus 1 på den anden. Plus, at jeg så lige havde fået en lille bygningsfejl på en halv på det ene øje også. Så det er skide godt. Så jeg må faktisk ikke køre bil, uden at jeg har kontaktlinser eller briller på. Så nu er det godt, jeg får styr på det. Nu har jeg fået kontaktlinser, og så er der en prøveperiode til i næste uge, hvor jeg lige skal finde ud af, om det er noget, jeg vil, eller om jeg vil have briller, eller om jeg, ja, hvad jeg lige har lyst til. Men det er jo lidt mærkeligt. Jeg blev faktisk lidt svimmel, da jeg gik ud derindfra, fordi alting står bare så klart, som Morten fra mit hold psykologi i dag sagde, så havde han også været for tjekket hans syn, og han havde så fået at vide, at det var ikke meningen, man skulle se alt i 3D. Eller i Blu-ray. Ja, Blu-ray. Men det føler jeg faktisk, at det er lidt det, jeg gør lige nu. Alting er så... jamen, det ved jeg ikke helt. Og farverne er sådan helt klare, det er helt mærkeligt. Men det er lækkert at kunne sidde og se fjernsyn, og så faktisk kunne læse, hvad der står på underteksterne, uden at jeg bliver smidt briller. Så nu glæder jeg mig til i morgen til forelæsning, hvor jeg så faktisk prøver at se, om jeg kan se, hvad der står på forelæsningsslidesene. Det bliver da spændende. Men det er faktisk ret billigt ved Lunette, synes jeg. Alt det her tjek og alt det her, det er gratis, og så får man med hjem her til en prøveperiode på en uges tid. Og så har de det tilbud kørende lige nu, hvor man får gratis linser indtil nytår. Og så derefter, så koster det 138 i måneden for de billigste linser. Og det er så fulltime, altså linser til hver dag. Så det synes jeg også er billigt. Man skal nok lige vende sig til det der med at putte den ind i øjet og tage den ud og sådan noget. Men jeg tror, jeg har for lille øje til linser. Jeg synes, jeg brugte lidt lang tid på at få den ind. Men det skal man nok bare lige lære at få styr på. Det kræver bare lige tålmodighed, og det er bare noget, jeg har rigtig meget af. Jeg ved Anders, hvad han taler om. Jeg kan slå mig selv ihjel over sådan noget, hvis jeg ikke lige kan få en linse ind i første forsøg. Men det er nok kun god træning for mig, at jeg lige kan lære at slappe lidt af. Så nu må vi se. Jeg håber ikke, at de irriterer mit øje, og at jeg sagtens kan bruge dem. For det er da lidt federe at faktisk kunne se verden, som den skal ses. Og det sidste fredag, eller det sidste onsdag, vi er fri hele dagen ude på seminariet. Så det vil sige, at den skal bare... nydes
to the max. Og normalt skal vi til at møde, vi skal møde halv et. Altså, jeg ved godt, at det er jo næsten ligesom at fri, men stadigvæk, altså, nu er det skulle være slut med dobbelt fridag midt i ugen. Eller weekend midt i ugen, som vi andre kalder det. Martin og jeg, vi sidder lige nu hver for sig og skriver fuld skrald på vores psykologioplæg. Så vi bliver færdige, og langt om længe bliver færdige, hedder det vist. Så det skal vi have smidt sammen her i aften. Altså, vi skal have skrevet hver vores, så skal vi have sat det sammen i en opgave, så skal vi lave en konklusion, og så skal vi i gang med at lave vores oplæg. Det glæder jeg mig rigtig meget til at lave, fordi vi skal bruge alle mulige forskellige værktøjer, fordi vi netop har om klasseledelse, og det er det, vi skal fremlægge om i 45 minutter. Så jeg tror virkelig, at vi kommer til at lave et kick-ass oplæg. Og indtil videre i dag, der har jeg kun sagt the F-word, da jeg lige spillede Battlefield her i morges, da jeg stod op. Så, victory! Godmorgen. Første dag med kontaktlinser. Det er lige faktisk overraskende nemt, eller okay nemt med at få dem i. Så nu bliver det lidt spændende at komme op til en forelæsning og kunne se, hvad der sker. Ja, så vågner jeg her til morgen ved, at det lugter røg, og der er en brandalarm, der ringer. Og jeg kan bare høre, at folk sådan ligesom begynder at komme ud af deres døre. Men det var så åbenbart ikke noget alvorligt, heldigvis. Jeg kan godt lidt frygte, at man dag vågner op, og så der er ild i hele lortet. Men det var heldigvis ikke situationen i dag. Så nu vil jeg cykle op og have en forelæsning på 3 timer. Sådan. Og så vil jeg sidde med forelæsningen. Så kan I have en god dag. Efter aftensmad, der skal jeg have æbleskiver for mig bedre. Og i aften er der CJ Live, så det skal jeg se, mens jeg lige skriver det til psykologi. Og så skal jeg i vores seng, og så boom, videre. I skole i morgen, så skal vi op og arbejde hele dagen med metoder i didaktik og fagdidaktik. Så det bliver også spændende nok, så I må sove godt alle sammen, når I kommer dertil. Og have en god dag. I morgen. Jamen, vi er ved familien hele ugen, hele efterårsferien. Fucking til at get on that run. Jeg kan godt mærke, at det er en uge siden, jeg var ude igen. Eller jeg var ude at løbe. Nu er det fandme med at komme i gang. Og så er det bare hjem og lave psykologi. Let's do it!